Haha, låser tossen ikke døren, når han går på WC, haha. Behøver vi at høre på den knasen, spise bløder mad eller tage det? Det er fans, der kan følge med, nå, eller mennesker, nå, der følger med. Hvor godt. Hvad har du lavet tidligere i dag? Alle mulige. Jeg vil gerne se, hvad du har lavet i morges. Prøv at se. Der er vi. Man ikke kan gå tilbage. Hvad kan man se? Ikke gå tilbage, eller hvad? Nej. Kan ikke få lov at se, hvad du har lavet i bemærkninger om, hun, ikke? Det kan ikke lide, at vi knaser det der rugbrød der. Nej. Vi gør det bare alligevel, ikke? Nu poster jeg det lige på min... Det er sådan, det foregår. Og så imens folk ser os online, så kan de skrive spørgsmål. Okay? Okay, okay. Så du svarer på noget nu? Mor, du svarer jo ikke via nettet. Nå! Altså, mor... Jeg kender ikke til det her system. Nej, det er Maria, der får spørgsmålene i verden. Nå! På programmet. Hvad ved jeg? Jeg er bare gæst. Jeg er bare på besøg. Jeg aner ikke, hvad der sker op i den her lejlighed.